efter dig mig at køre det her godt. Noter dig. Ja. Kom ind! Se ned. Fulde navn? Michael Laudrup. Spillede du i KB fra 1978 til 1981? Jeg spillede faktisk i KB lidt før. Jeg spillede i KB fra 77 til 81. Det var helt korrekt. Noter, Bolle. Hvorfor gjorde du det? Det gjorde jeg, fordi min far spillede der på det tidspunkt, og fordi jeg gik i klasse med et par drenge, som spillede derinde, og jeg ville gerne prøve at spille i en anden klub. Din far startede ikke i KB? Min far var i KB, og han var i Brøndby, og han var begge steder et par gange. Ikke? Brøndshøj, Vandløse? Brøndshøj, Vandløse, men det var vist... Vandløse, der var jeg meget, meget lille. Og Brøndshøj, det var lige efter han kom hjem fra sin professionelle karriere i Østrig i starten af 70'erne, tror jeg. Her får John Stampe fejlafleveret til Michael Laudrup. Men udmærket redning af Troels Rasmussen i AGF's mål. Prøv at lægge mærke til, hvor let Michael Laudrup slipper igennem. Der kommer han. Men han skyder desværre for Brøndbyerne ved siden. Og så forlod du landet? Så forlod jeg landet i juli 83. Hvorfor var det nødvendigt? Ja, hvorfor er det nødvendigt? Når man spiller derhjemme, så ser man alle de store hold i fjernsynet. Man ser 100.000 tilskuere. Man ser alle de der spillere, som man godt kan lide. Ja, tak. Du spillede for Juventus? Jeg skulle have spillet for Juventus først, men på det tidspunkt kunne man kun have 2 udlændinge i hver klub, og de havde 2 fremragende, må man sige, Boniek og Platini, så jeg blev lejet ud i den første periode til Lazio. Du indrømmer, at du spillede for Lazio? Jeg spillede for Lazio, ja. Og jeg er glad for, at jeg spillede for Lazio. Og så trak du dig tilbage til Barcelona. Så trak jeg mig tilbage til Barcelona. Jeg vil ikke lige sige træk tilbage, men det var et meget vigtigt punkt. Ja, var det ikke at trække sig lidt tilbage fra rampelyset til Barcelona for Italien? Ja, selvfølgelig. Nej, det var selvfølgelig en svær beslutning at tage til Barcelona, fordi Barcelona havde jo et ikke så godt ry. Det var noget med, at trænere og udlandske spillere røg ind af svingdøren i den ene side og kom ud i den anden lidt efter. Men jeg forstår, at du allierede dig på et tidspunkt med en par hollænder, en bulgarer, spanioler, en fra Brasilien. Ja, jeg allierede mig med visse mennesker, må man nok sige, og vi fik det da også. Vi fik da rimelig meget ud af det, synes jeg. Var det det bedste hold, du har spillet på? Ja, fodboldmæssigt var det helt sikkert. Det var det bedste hold. Hvad gjorde det så suverænt? Hvad var det, I kunne? Jeg vil mene, at vi kunne underholde, og vi kunne spille bolden meget, meget hurtigt. Vi havde et sammenspil på holdet, som var helt utroligt, som jeg ikke har set siden. Hvad var din rolle i det? Min rolle, det var at falde ind på holdet, og så en gang imellem, så skulle jeg så drible under med et par mand og spille nogle af de andre, så de kunne score. Ahora se va de Arias, el pase de la muerte y que remate espectacular de Ernesto Valverde. Det tager du ansvaret for alt det der? Ja, det var min del af det. Det må jeg tage ansvar for. Og så mente træneren også, at jeg skulle score nogle flere mål ind imellem. Ja. Og så synes du pludselig, at det var synd for Real Madrid, at de aldrig vandt. Ikke? Jeg havde været 5 år i Barcelona, og jeg mente,
at hvis jeg skulle et andet sted hen, så var det nu. Og på det tidspunkt, der var Real Madrid det bedste, helt klart det bedste bud for mig. Det bedste sted, jeg kunne komme hen på det tidspunkt. Slipper vi ikke lidt nemt om ved det nu? Nej, det synes jeg absolut ikke gør. Altså, jeg havde mange muligheder. Jeg har ikke blevet spurgt om, hvor mange muligheder der var, så det svarer jeg ikke på, men mente helt sikkert, at Madrid var den bedste. Så spørger jeg om det. Der var mange. Mange. Men hvis der er nogen, der har det indtryk forkerte, at jeg tog til Madrid på grund af, at det måske var nogen, der kunne blive lidt tvære over så, eller hævn eller sådan nogle afskyelige ord, så kan de godt glemme det. Mm. Og så opstod den der idé med at tage til Japan. Jeg tog derud på grund af to ting. Først og fremmest på grund af at få et pusterum uden for banen. Selvfølgelig stadigvæk at spille fodbold, men få et pusterum. Og ja, det pusterum fik jeg også, og det er jeg utrolig glad for. Jeg fik en kæmpe menneskelig oplevelse, men fodboldmæssigt var det ikke godt nok, og jeg kunne mærke på mig selv, at jeg havde stadigvæk lyst til at spille fodbold. Rigtig fodbold. Så var det altså ikke på grund af den der, hvad skal vi sige, træthed over fodbold, der fik dig til at tage til Japan? Ikke er træt decideret på grund af spillet med den lille kugle der, men der er jo andre ting end lige fodbold med bolden. Der foregår mange andre ting, og det var nogle af de ting, jeg var træt af. Mm. Den hårde fysiske træning ved topfodbold, begynder det ikke at gå ondt, når man er passeret de, hvor meget er det, 40? Ja, 30? Ja, 30 eller 40, det kommer sådan lidt af, hvor meget man har trænet. Nogle gange føler man sig som det ene, nogle gange som det andet. Det gør ondt, men det er... Selvfølgelig gør det ondt nogle gange, men jeg tror, det gør... Jeg har set her nu, det gør lige så ondt på dem, der er 21. Det holder mig lidt op. Hvis turen til Japan var udtryk for et ønske om at få lidt afspacering, må man jo sige, at du er gået fra asken til ilden ved at vælge en klub, hvor Morten Olsen er træner. Træning i Ajax, det er vel ikke ligefrem afspacering? Det er det helt sikkert ikke. Men jeg spiller på et hold, der spiller godt fodbold. Jeg spiller på jeg er et land, hvor jeg kan leve også. Der er ikke det hysteri, som der er i Sydeuropa. Og nu skal det ikke lyde som om, der er noget negativt om Spanien, fordi jeg elsker Spanien. Jeg ser det som mit andet hjem efter Danmark. Men på det her, efter at have prøvet det så mange år, Italien og Spanien, så er det dejligt at være et sted, hvor fodbold kun spilles om søndagen, og ikke fra søndag til søndag. Mm-hmm. Mm-hmm. Hvor meget betød egentlig oplevelserne på landsholdet under Piontek for din videre karriere? Det betød meget, fordi det var meget for os alle sammen. 84 var første gang, et dansk hold kom til en slutrunde. Det betød utrolig meget for os. Det var noget helt nyt, og vi ved alle sammen, at første gang er altid noget specielt. Så kom man til VM, det var så første gang til et VM, og det er noget, jeg husker tilbage på stadigvæk. Og nu er jeg jo den eneste overlevende fra den gang. Det var også mange år siden. Ja, du trak selv dengang, du scorede mod Uruguay. Ja, det gjorde jeg da. Derby. Desværre til Laudrup selvfølgelig. Til Laudrup. Og så skyder han! Ej, han venter! Michael Laudrup! Det er genialt, det der! Det er simpelthen et af de bedste mål, der overhovedet er lavet i denne turnering. Den var han er genial. Uden af målmanden venter til det rigtige øjeblik. Så er der en smule held med, men 3-1 til Danmark efter 7 minutter. Hvor er det godt. En egoistisk handling? Ja, nu har jeg jo altid været meget egoistisk i mit spil, jo, så... Nej, jeg synes, det var... Altså, nogle gange tænker man over, hvad man gør, andre gange gør man det instinktivt. Og den berømte rørpost fra Vorherre? Det var instinktet, altså. Jeg gjorde det, som jeg synes, der passede i den situation, i det øjeblik. Kvalifikationskampen mod Sovjetunionen
inden VM i Mexico blev omtalt som den bedste kamp, et dansk landshold har spillet. Er du enig i det? Jeg synes ikke, det er den bedste kamp, et dansk landshold har spillet. Jeg synes, det er den bedste kamp, dansk landshold har været involveret i. Netop fordi begge hold spillede så utroligt godt. Det var spændende. Kulisserne var der. Tilhængerne var der. Vejret var der. Alt var der. Og så var sejren der også. Men det kunne lige så godt være blevet 5-5. Men jeg synes at vi har spillet bedre kamp end den. Altså hvis vi ser kun vores hold. Ja, velkommen til en herlig sommer- og grundlovs eftermiddag her i Københavns Idrætspark. Jeg tror egentlig aldrig, denne bane i sin snart 75-årige historie har været så lækker og så indbydende, som den er i dag. Udenom Sulakvalitse. Og Elkjær igen! Jamen, det er da fantastisk! En fuldstændig vanvittig vinkel at skyde fra den der. Og et flot skud af nummer 10, Protasov. Fred Melkjær. Og Michael Laudrup. Og så scorer han. Ja, Michael Laudrup. Efter forarbejdet af Fred Melkjær. Jamen, Michael Laudrup, han er altså ikke mere end 20 år. Han optræder som en gammel, garvet landsholdskæmpe. Det er næsten som sin far Finn Laudrup på sine sidste landsholdsdage. Lerby taklet Lanikov. Og så Laudrup. Lerby går med ham. Godt rykket med af Lerby der. Tvinger russerne til at koncentrere sig. Michael Laudrup. Det er 4-1. Ja, der er spillet 19 minutter af anden halvleg. Kunderne tækker til dansk fordel nu. 3 sekunder, siger det på mit ur. Piontek har ingen grund til at være nervøs. Denne kamp er vundet. Og det er den der. Dommer Horst Brummeyer har fløjtet af for endnu et historisk øjeblik i dansk fodbold. Siden dit comeback på landsholdet, der har I vundet 2 kvalifikationsturneringer. For du er aldrig nok, mand. Nej, vi har vundet 2, men vi har også tabt 2 på sidste spilledag. En i Rumænien og især en i Spanien. Ja, da I tabte 1-0 til Spanien i efteråret 1993 og missede VM, troede du da, I ville få en VM-chance til? Jeg troede ikke, jeg ville få en i hvert fald. Der havde jeg ikke i tankerne, at jeg skulle spille 4 år til. Men det kom jeg jo så til. Men det var svært at tænke på noget lige, da det skete. Men der gik et par måneder. Der er Schmeichel, der er frispark til Schmeichel der. Der er frispark til Schmeichel. Og målet er anerkendt. Det er Francisco Hierro fra Real Madrid. Og målscorer Hierro. Der hvor der er spillet 18 minutter. Og jeg forstår Schmeichel op og brokker sig. Og han får en advarsel. Det er teori det her. Det er groft teori. Hvad adskiller egentlig VM fra andre turneringer? Vi spiller fodbold, fordi vi godt kan lide at spille fodbold. Og at være med i... For fanden, det er vel ikke den eneste grund. Nej, men nu får vi... pengene er selvfølgelig vigtige, og den daglige... Det daglige at få lov at træne og få lov at bruge sin hobby som arbejde er en fornøjelse. Men jeg vil godt lige sige, at hvis vi nu snakker om det økonomiske, som selvfølgelig er en vigtig del, så er det at være med i en slutrunde, det er altså ikke nogen guldgruppe i forhold til det daglige, hvad skal vi kalde det, de daglige indtægter. Hvad er det så, der er interessant ved den? Det er det, at du er med i verdens største mediebegivenhed, kan man sige. Altså et OL, jo måske, men en VM-finale bliver set af over 1 milliard mennesker. Ikke? Og når man tænker på, at hvor mange fjernsyn der er, så er det meget godt klaret. Det er ligesom om, uanset hvor man kommer hen, så er folk stimlet sammen for at se en eller anden kamp for VM. Folk snakker lige meget, hvor du kommer hen. Jeg har siddet i Bangkok Lufthavn og under VM i Italien i 90, hvor folk fra alle mulige nationer var stimlet sammen om en eller anden kamp og stod og diskuterede. Og den følelse der, at man er med til sådan noget stort og sådan noget vigtigt, det er spændende. Især hvis man ikke har prøvet det. Det får mig så til at spørge om. Undersøgelse viser, at danskere bruger 50 timer i de sidste 17 år på at se dig spille fodbold. For 5 millioner mennesker 50 timer. I tabt arbejdsfortjeneste, der er det 25 milliarder.
Hvordan har du tænkt dig at betale dem tilbage? 25 milliarder skal jeg nok spille på år til. Men nu må det jo deles lidt ud jo. Det havde været værre, hvis det havde været tennis, ikke? Fordi så var det jo kun mig, de havde kigget på. Men nu er der jo heldigvis 22 spillere på banen hver gang. Det skal divideres med. Så jeg tager ikke hele skylden af det. På landsholdet, der spiller du sammen med din bror. Oplever du nogle gange på banen, at der er ligesom en fælles forståelse mellem jer? En usagt ting. Tænker I parallelt? Det ved jeg ikke, om vi gør. Altså, i starten var det selvfølgelig mærkeligt at spille sammen med sin bror. Fordi nogle gange, de ting, han laver, og vi på nogle områder er vi meget ens, så det var ligesom om man stod i visse tilfælde og kiggede sig selv i et spejl, ikke? Og det var lidt underligt i starten. Og hvis der var nogen, der gik hårdt til ham, så reagerede man anderledes. Men nu er det han er blevet en del af holdet, nu er han bare en utrolig god spiller at spille sammen med. Altså, stadigvæk, hvis de er hårde ved ham, så reagerer man måske lidt anderledes, end hvis det var nogen af de andre, men det er blevet en del af det. Og I har aldrig dårlig samvittighed over, at I måske tager pladsen op for andre på holdet? Det er jo heldigvis ikke os, der bestemmer jo. Så, men det er da godt, at vores mor og far, de ikke brugt mere tid på at lære børn. Tænk nu, hvis vi havde været 6 eller 7. Så kunne det måske godt være. Men du er ikke altid enig med træneren? Nej, det skal man ikke være, men man skal altid sige sin mening, men man skal også kende sin position, og det er træneren, der bestemmer. Ja. Du viste storsind omkring EM i Sverige, ved at den anden få din plads på holdet. Hvad tænkte du, da de vandt EM? Det kan jeg så ikke huske. Jeg var først og fremmest på min brors vegne, og så på holdets vegne var jeg glad for, at de havde vundet. Lige da de vandt, kunne man selvfølgelig godt have tænkt sig at være der, men det var min beslutning ikke at være der, og så er det ikke så slemt at leve med. Det havde været værre, hvis der var en anden, der havde taget beslutningen for en, og gjort, at man ikke kunne have været der og så vundet. Så havde man måske været lidt bitter. Mm. Vi har i arkiver fundet beviser for, at mange af dine afleveringer, dem har du direkte kopieret af din far. Tyvstjålet, kan man sige. Ej, vores far var mere lange afleveringer, type afleveringer. Jeg er mere til sådan korte. Og så en lille mesterlig detalje. Finn Laudrup løfter bolden frem til John Fransen, mens et Frems forsvar er nået på plads og kun hjørnespark. Og Brøndby måtte gå til pausen 1 mål bagud. Vi har et klip, hvor han vipper den over forsvaret. Min far? Ja. Ja, okay. Ja, så ja, det kan jo ikke være ham, der har lært den af mig. Den vej kan vi jo ikke gå. Jamen, så siger vi det. Så bliver han også glad. Hvor langt skal I komme i turneringen? Hvor mange kampe skal I vinde, før du vil betragte det som værende en succes, at I deltog? Der er 2 spørgsmål. Det første, som svar på det her, det er, at jeg mener, med den pulje, som vi er kommet i, som selvfølgelig ikke er noget nem pulje, men der findes ingen nemme puljer til VM, der bør vi gå videre. Vi bør gå videre. Hvis vi spiller op til vores normale standard, så bør vi gå videre. Derefter så kan alt ske, fordi der kan vi møde Spanien, eller vi kan møde Nigeria. Det andet, det er så rent spillemæssigt. Det er også vigtigt, at folk kan huske Danmark. Vi røg ud i Mexico ved at tage 5-1 til Spanien, men folk kan stadigvæk huske os 12 år efter, fordi vi stod for noget godt fodboldspil. Så jeg håber, at vi spiller godt, og så håber jeg, at vi går videre fra puljen. Og derefter, så kan det kun være utrolig positive ting, der kan ske. Det mener jeg, det er ligesom det, vi skal gøre. Alt det andet, det er ekstra. Hvordan vurderer du Bosses første 2 år? Jamen altså, han er kommet, og han har bragt os til VM, og det er det, man bliver målt på. Dernæst så bliver man målt på, hvordan holdet har spillet, og jeg synes, at holdet generelt har spillet godt. Der har været nogle svipser ind imellem, men jeg synes, at man har kvalificeret sig, og der har været nogle kampe, som folk kan huske, og som folk har kunne lide at se. Og det er ligesom, det maksimale, hvad man kan opnå i, stadigvæk vi snakker i lille Danmark. Ja. Jeg tror sgu ikke, vi kan rejse nogen som helst former for tid. Jeg kunne sætte noget vand over til kaffe. Du drikker kaffe? Jeg drikker kaffe, ja. Også.